Der er tilbage. Jeg skal lige se, hvad der er gang i her, fordi... Der var den. Tror jeg. Ja. Er du stadig med, Mathias? Er du her med? Ja, det er fordi, han hænger den gamle sikkert. Du kan forestille mig, så jeg share den lidt til ham. Jeg skal bare læse MTA i morgen. Lækker. Der var du, Mathias. Hang du fast i den gamle stream, eller hvad? Jeg tror, den har været den at generere en helt ny. I hvert fald ikke helt utænkeligt. Ej, så har du bare været inde og lurk, man. Bare skrive. Læse. Så. Jeg kan se på din hashtag, så der står stadigvæk Sea of Thieves. Du mean? Ja. Åh, ja, i hashtaggen, ja. Ja. Kan ikke lave om på nu. Nej. Fuck det. Nå, han var klar. Lækkert. Ja, jeg tror, han har trykket ready samtidig med mig. Og der er en, der ikke vil have med sine ting. Nej, det gør jeg godt. Den lille hånd gør det, at man ikke mister sine ting. Ja. Så man skal bare smadre sin hammer ned i sin hånd, så mister man ikke sine ting. Død. Det var kun sådan noget, en Trump-supporter kunne finde på at gøre. Man skal bare cykle på sin cykel, og så uden at holde fast i styret, så bare cykle ind i en væg. Så har man stadigvæk sine tænder. Det ligner faktisk, at den kære dame i dag cyklede ind i en væg her. Vi står og røg ud på ude ved buskuret. Og så lige ud af øjenkrogen, så hører jeg sådan et cykeldæk, der bare glider hen ad cykelstien. Så kigger jeg, og så er det ligesom, om hun bare stoppede bræt op. Og så vælter hun bare. Bang! Fedt. Med fuld knald på.
fanden er det? Det er lagerbygningen. Den har jeg kun prøvet en gang, og det var som kælder. Den har jeg så ikke prøvet. Er den helt ny, eller hvad? Nej, den har jeg ikke prøvet. Nej, hvem er det? Det er hende med øksen. Efter ham bliver han rygerlunger. Hvor er hun henne? Er hun nede under? Hun er dæmme tæt på mig der. Hun er nede under. Ja. Bare den eneste, der ikke kan finde nogen generator. Ah, for den ene. Du har mig næsten ikke lang tid. Fuck. Hun er stadig på dig, Mugge. Mugge? Ja? Er hun stadigvæk på dig? Ja. Okay. Det er hun. Hun har mig nede i kælderen. Ja, det kan jeg se. Så hun er ikke på dig på den gode måde. Nej. Så løb hun op ad trappen igen. Mhm. Der var bare tre lag her, eller hvad? Ja. Kræft med utid, der smitter hele dernede. Hun er på vej ned igen. Er hun? Hva? Hun er lige ved at banke på den her. Neder når den der. Hvor kæft, han er her med. Ja. Ej, seriøst. Vidste hun lige, hvilket skab hun skulle kigge i? Det var fandme utroligt. Må gøre, du skal lave med at skabe dig. Har hun set mig? Nej. Ah! Nu har hun set mig. Mugge, så holder du dig lige på... Hun kommer nu. Kommer hun ned til os nu? Ja. Lige, I lever lige imod hende, mand. Vi skal lave nogle generator. Hvis jeg bare kan finde dem. Ja, det er jo ikke ligefrem, der bælter rundt med dem. Nej. Hvordan kommer man egentlig op? Der er trapper. Kan one-shot nå, eller hvad?
Er det dig, Mokka? Ja. Ej, det var tæt på, med. Kom her. Du kommer her. Fikser du mig? Nå, undskyld. Jeg kan ikke finde nogen generator. Det er hende der, som vi ikke kan udtale. Ja. Åh, for helvede. Hun holder sig kun hernede. Er du nødt? Ved du hvad? Jeg prøver lige at løbe over og hjælpe hende. Der er en generator tæt her. Ej, prøv lige at lade mig løbe. Tak. Jesus Christ. En totem til, så hun kan se, når vi arbejder på generatoren. Seriøst? Yes. Sig nu stille, kvinden. Han som hun skal skæve sig hende her. Nej! Smed hun lige hende den anden. Hun smed sgu da hendes... Ja, det er for, at I kan få den. Ja, eller så det, har hun et eller andet på, sådan, sådan når der... At vi bliver ramt, så smider vi det, vi har. Ja, det er sådan. Smidt hende af, eller hvad? Ja, eller så slap hun selv. Hvor? Tror jeg måske... Nej, det er ikke en udgang. Jeg har fundet en generator mere. Ja, jeg har fundet en fryser. Halløj. Halløj. Hey, Mokka, kan du fikse mig? Jeg kan da prøve.
Oh. Er hun ikke der? Nå, det er hun. Jo, kom. Hvor mange gange havde hun været oppe hende? Den sidste gang nu. Den sidste gang. Hun har været oppe 2 gange. Jeg er sikker på, det sidste gang, hun lærte det, ikke? Nej. Jeg kan kun tåle en gang mere. Jeg har kun været... Jo, jeg har været op 2 gange. Camper hun, eller hvad gør hun? Mm. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Hun er her nu. Får du en nedtur? Ja. Hold da kæft, Otto. Jeg lige... Nej! Fuck! Bedre, jeg tager bare et eller andet. Løb ned. Ej, du... Aaaaah! Ej, I løber ind i hinanden. Ej, du parkerer, mander. Hvad sagde jeg sådan? Kom efter mig nu. Hvis der er langt til en grov, så... Det er der ikke. Fuck. Faktisk så jagter hun nu. Ej! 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 Nej! Det er det der spil, hvor man bliver hængt op på krog, i stedet og spiller, eller hvad? Ja. Ej, jeg ved ikke. Kommer ned. Death by Daylight, vi spiller. Ja. Jeg har da spilt det. Thor! Tre generator! Eller også lemmen. Jeg har ikke set lemmen. Har du set dig, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke. Hun laver den. Oh.
Åh, oh, men hvordan gjorde du det? Nervepigerne. Ja. Åh, oh, hun har hendes tog, som er lige der, tror jeg. Hvor? Ja, til venstre. Til venstre, over bag stolpen. Ja. Men hun ser jo, hvor du er, når der. Ja. Hun ved, du er her. Ja. Der er rundt nu. Hvordan ved hun, at du er her? Det ved jeg ikke. Kan hun ikke se ham, eller hvad? Du skal nok holde øje med, om hun løber om hjørner med dig. Ja. Jeg kan ikke se, hvad hun har. Ja, hun. Hvorfor følger hun ikke efter? Det ved jeg ikke. Jeg skal have fundet den der. Kigge ind i frysrummet, der til højre. Hun fandt dig. Åh, oh, hun har åbnet en exit nu. Nej. Nej. Hun fandt lemmen. Hun lukkede lemmen. Ja, ja, men... Så han er tvunget til at komme op. Han skal op for at komme ud. Hun er meget tæt på, tror jeg. Op på trappen. Hun løber modsat. Skynd dig åbne. Skynd dig åbne. Modsat. Kom så. Ja, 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 ja. Nej, hun kommer tilbage. Hvad? Nej. Det når hun ikke. Det gør hun ikke. Det når hun ikke. La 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 la. Nice. Hun kommer derinde. Pas på. Pas på. Hvad havde hun? Unrelenting. Super 8 fast attack. Det kan jeg sgu helt godt af, at jeg kom ud med en værktøjskasse. Ja. Var det den, jeg tabte, eller hvad? Nej, det var en, jeg fandt i en kiste. Ja, okay. Hun havde... Territorial Imperative. Unlocks potential in one's aura reading ability. Survivors' auras are revealed to you for 3 seconds when they enter the basement. And you are more than 32 meters away from the basement entrance. Ja, flot. Det er en stor basement, den der. Hvis jeg starter build-up nu, så vil jeg kunne bruge Board Time, Spine Chill, Unbreakable og Sprint Burst. Det var perfekt, man. Ja. Unbreakable, det er sådan det. Unbreakable, det er den, hvis du bliver slået ned. Ja, så kan jeg recover helt fully. Til. Ja. Den har score her.
sådan set at vælge den her igen og få det på. Vil du prøve at være Bill? Det vil jeg prøve at være. Velkommen til en person, der løber langsomt. Det glæder jeg mig til. Han er tung i røven, du. Og han larmer. Ja. Bare hans vejrtrækning, i hvert fald. Og man har også de vildeste rygerlunger. Helt åndssvagt. Og du løber 5 meter mere om, så tager han posten. Jeg tror, han er fra Left 4 Dead. Ja. Det mindes jeg. Han kommer derfra. Mhm. Nå, det er min sidste den her. Det ser du også sidst, Mugga. Ja, gør det. Den er gang med en af det så. Ja, det ser du også sidst, Mugga. Ser du også sidst? Nej, det gjorde jeg ikke. Oh. Nå. Og hvis vi ikke får gæster ja, i morgen aften, ja, kom, er du så online, Kasper? Ja, det kunne godt tænkes. Nej, jeg prøver lige at skrive til dig, så. Ja. Nu når Thor han jo ikke gider at være sammen med dig, jo. Ja. Det er første gang, jeg skal ud og prøve at se, om jeg kan fange en laks. Jeg vælger at skabe drama. Det er simpelthen, fordi du ikke gider at være sammen med Kasper. Nej, men vi vil ikke godt, du ikke vil have flere venner, Mugge. Ja. Jamen, jeg sidder der bare og tænker, at der er ikke nogen, der gider at fange laks. Jo, smager godt. Nå, okay. Sådan en, sådan en god laks her på grillen. Nej, nej så. Nej, nej. Den er frisk fanget ja. Laks. Yes. Det var frisk. Nej, nej. Eller indpakket laks. Ja, det er jo guf. Ah, der er altså heller ikke noget bedre end sådan friskfanget, hvad hedder det, rødspætfilet der. Så lige paneret, og så persillesovs og kartofler til. Mm. Mhm. Ej, kæft, mand. Bare jeg ikke slippe for at æde det laks der. Ej, jeg kan godt lide laks. Det synes jeg godt. Vi laver så tit sådan en citronsovs til i stedet for. En citronformage. Ej, citronsovs. Nå. No. Mm-hmm. Jeg tror, ikke kan holde det. Er der ikke nogen af jer, der streamer det lort der? Jo. Hvad? På YouTube. På YouTube. YouTube. Og søg deres navn på YouTube. Eller så ind i streamlinks her på Discorden. Åh oh, nej, det gælder forresten ikke mere. Det er den gamle, er det ikke der? Ej, men så kan han se profilen. Ja, det er rigtigt. Flere kister. Ja, flere kister. Det er fordi, jeg har en... Jeg skal komme ud med... Brian, det er ham med BH'en der, eller hvad? Sports-BH'en? Yes. Ja. Flere ham. Ja, det er så et definitionsspørgsmål, jeg helst ikke vil ind på. Brian, hvornår har du begyndt at gå med BH? Ej, det har han gjort længe. Jeg synes, du er stille, Brian. Ja, for han sidder og tænker, hvornår starter de med det? Jeg vælger bare overhøre. Satan, de fandt ud af det. Ja. Derfor
når konen hun er længe på arbejde, så sætter han bare et dametøj. Så er der bare, så er der eksperimentering derhjemme. Han bliver bare pivgodt og frækt. Det bliver så godt, når han begynder at streame. sidder han der. Ej, han træsker noget tungt ham her. Nej. Okay. Det vil sige, han er begyndt at gå, eller hvad? Det er Bill, han... Jamen, jeg har stadig load screen. Slap. Nej. Det var så en... killer, der ikke gad alligevel. Ja. Fedt. Fantastisk. Fantastisk. Hvad altså det gælder om at vadsle væk, gætter jeg på. Ja, du skal starte 5 generatorer. Dem skal du få til at køre igen. De er holdt op med at virke. Nå, er det også bare træls? Ja. Når du har startet de 5 generatorer, så kan du åbne en port. Ja. Så får du en kælder rundt og sørger for, at du ikke gør det. Jo, det er klart. Der er noget sådan, at ham der rundt, der hænger op på kroge. Yes. Nå. Hvis du bliver hængt op på krogen første gang, og hænger helt stille, og du bliver reddet ned, inden at monsteret fra toppen når at danne sig, så kan du blive hængt op en gang mere. Men når monsteret danser, det er sådan nogle klør, der kommer ned op fra himlen og forsøger at gribe dig. Dem kan du så holde stand i et vist stykke tid ved at bruge space. Ja. Så kan du på den måde, overleve et stykke tid. Hvad, så er sådan en skill tree, eller hvad? Ja, så kan du så udvikle din person med forskellige ting. Der er skills, altså perks, ja. Der giver dig nogle ekstra ting til, altså du kan se monsteret, når det er sådan, at han har hængt en op på en krog, eller du kan løbe hurtigere, eller når du er blevet såret, eller du kan, altså sådan en masse små ting, som du bliver bedre til. Og alt efter hvor langt op du er i level, så kan du aktivere fra 1 til 4 af dem perks der. Ja, okay. Og så kan du så, også på det her skill tree, kan du så finde nogle ting, som du kan bruge. Der er en nøgle, en vagtårskasse, en førstehjælpskasse og en lommelygt. Og kort. Og kort. Og de ting kan du så samle nogle ting ekstra til, så du gør dem bedre. Og det er så nogle af de her bitte små ekstra ting. F.eks. en pære ekstra til din lampe, så den lyser længere tid. Eller en bandage, som giver dig flere muligheder for at heal og sådan nogle ting. Okay. Og så sammensætter du den ting, du gerne vil have i dit loadout, som du så kan tage med. Og så kan du så også smide en offering ind. En offering, det kan være alt muligt. En offering kan være en shiny coin, den sørger for, at du får 2 mere keys der ind i spillet, der kan gennemrode efter ting. Det kan også bare være noget så simpelt som, flasken her, der hedder Clear Regent. Så får du en lidt tykkere tåge omkring den tåge, der sådan simmer henunder. Ja, eller give folk en større chance for at overleve. Ja, eller den kan give dig... Ja, den kan også give dig flere, bonuspoint, altså blood points. Blood points, det er det, du udvikler skill tree med. Hvis du så vælger den rigtige, så kan du for eksempel vælge survival. Så hvis du får 100% ekstra point på din survival score, når du så kommer ud. Så sådan nogle ting. Ja, jeg synes også, at laks er godt. Okay. Man skal ikke have det for hvis meget, men det smager godt. Er den eneste tilbage, dine 3 kammerater, de er døde, så kan du finde det, der hedder en lem. Specielt når man griller det. Det fandt man godt. Der er en lem gemt på hver kort. Og den kan du så flygte ud af. Jeg tænker sgu da heller ikke på andet, mand. Nej. Men den er ikke altid, nem lige at finde. Ja, nej. Den ligger aldrig det samme sted, sjovt nok. Nej, jeg vil sige, vi havde nogle heldige spil i går. Ja, det var fandme godt. Så... Jeg mangler unhook 3. Jeg mangler at sabotere krogen 2 gange mere, mens han er i nærheden. Ja, jeg mangler kun at gøre det 1 gang.
det er mig. Nej, han har det mindst ikke en trækcomputer, ham. Nej. Bare det ikke er ham der strømmanden der. Ah ja. Strømmanden? Nej, alle fire. Alle fire? Ja, så laver vi den her. Ja, så lad os gøre det. Men er der ikke også en, der spiller? Der er vel også en, der spiller ham der, der render rundt og skal hænge op, ikke? Jo. Eller? Mm. Det kan du også vælge at spille. Det er sådan lidt ligesom det der spil, der hedder Predator, så. Ja. Hvor der er nogen, der spiller det der Fireteam, og så er der også en, der spiller Predator. Det er en af jer. Åh nej, det er en ny spiller, det der. Han kommer nu. Ja. Jeg ved, om han bare... Tror du, at Killer jagter ham? Ja. Og det er lige ved udgangen her. Ja, der. Vi skal op i den anden. En af dem med i midten. Ja. To i midten. Husk at kigge efter Totems. Ej, hvor sidst. Åh, fuck. Var hun lige ved siden af jer, eller? Ja. Men jeg fik jer derhen til at forsvinde. Og så igen. Hende er hende. Det er fra Stranger Things. Ja, og den kommer igen. Kommer den vej her. Nice. Var det vigtigt? Den kommer efter dig, der tog token. Hvem er det, der hænger på krogen? Det er en vinkel. Fuck. Jamen, hun har smidt sådan en lige foran. Hvem er det, der bliver jagtet, Mokke? Det er mig. Der er jo ikke jagtet, det gør. Åh, oh, shit. Tror jeg. Yep. Ja. Men Tror hun ikke dig, eller hvad? Jeg fik i hvert fald min sabotaster hook, fordi at Hun stod lige ovenover mig, da jeg saboterede den. Ja, okay. Så jeg tænker, jeg har fået den inden for hendes killer radius. Ja. Sig mig engang, CPU. Gik hun ikke lige forbi dig? Før? Jo. Hun kan ikke se mig. Du har et dårligt syn, vel? Ej, for helvede. Nå. Killeren har et dårligt synsfelt. Hvem var der? Hvem var nede? Det var ham igen, eller hvad? Ja. Ja. Kom der. Han tager også op på en krog. Den gang lavede hun ikke noget i jorden. Jeg løber efter ham. Ja. Nå. Jeg tror ikke, I når det inden. Der er ikke nogen nærheden af mig. Jeg prøver mig lige med. Ja. Hun kommer. Hun er herhen nu. Ja. Så løber hun hen mod jer. Ah, fuck, hun har set mig. Løber du væk fra Mugge? Ja. Godt. Der er tid, vi healer. Healer. Ah, hun får mig nu. Hun forsvandt. Oh my god. Ja. Tror jeg kommer hen til dig. Er du ved at heal? Ja. Ikke endnu, så vent. Okay, jeg venter. Ja, han er disconnected.
Det er bare noget fis at gøre. Det der. Ej, den så hun mig. Jeg bliver hængt op på slæsen her. Du skal gerne reparere den der motor der hele tiden, eller hvad? Jo, det gør skal bruge 5. Hvad gør han nu, siger du? Hun smed en portal foran, og det gør hun bagved også. Ja, det gør. Fuck! Men de rager, altså. Det er fedt, du har sprintfølelse. Ja. Og hun kommer den vej der. Bill, hold nu kæft, Bill. Nej! Nå. No. Ej, hvor en lama. Fuck, han er hurtigt til at vække eller alt muligt. Den ene portal bag den der krog der er lige gået op. Eller ude. Hvad hedder det? Ej, hvor var det tæt på. Laver en ny foran. Ja. Og kun foran. Og en længere ned foran. Det vil sige, at vi skal tage dig bagfra. Er det det, du siger til mig? Ja. Ja. Hun løber hen mod... hun løber tæt på, faktisk. Hun løber ind mod midten. Den der til højre... Er dig, der sidder på hugtår? Nej. Nej, det er mig. Okay. Hun løber hen til højre for dig. Hun lige lavet et eller andet med generatoren der, hun har slået på den. Eller den har, ah, det her. Løber hen mod huset nu, ikke? Hun kommer hen til os lige så snart. Ah, shit, mand. Hun kan læse, hvor jeg er. Ah, og kommer tilbage her til. Ja. Og der. Det er ikke vores gode kampe i dag, det her. Nej. Vi har kun fået én generator, og den vi tog sammen alle sammen. Nå, jeg har kun én mod. Ja. Der er stadigvæk en portal. Ja. I røven er der nu. Det er det. Har du borrowed time? Nej, desværre. Stik dig bare af. Kan jeg ikke noget? Nej. Hopper lige bag mig her. Ja. Hvor mange gange har du været op ingen, Thor? Det er slut nu. Så skal du finde en lem. Ja. Ja, men jeg tror lige, jeg gør noget her. Hun kommer over i hjørnet over til dig. Vi kan nemlig lige få pusten. Nå, går regnet ud, jeg er i skabet. Ja. No! Er den en, der kysser dig der? Ja. Nej, det er ikke den fra Stranger Things. Er det der? Nej. Men det er ikke en særlig erfaren killer, vil jeg sige. Nej. Det var så vores fjerde mand, så faktisk heller ikke. To gange fuck-ups på den generator, det kostede os. Hvordan er det?
Tak fordi I kiggede med her til aften. Jeg må ellers pisse i seng. Okay, så godt, når I når der til, og muligvis prøv igen i morgen aften, eller så først søndag aften. Vi ses.